Mit navn er Tone Lastfors, og jeg har klinik Liker her på Carl Jacobsensvej 20 i Valby. Jeg tilbyder blandt andet IR-scanning, og IR-scanning, kort sagt, det er egentlig et kamera, man bruger til at tage nogle billeder med, og de billeder, man tager, viser temperaturen på kroppen i en forskellig farveskala, alt efter hvordan man indstiller fortolkningen af billedet. Det vil sige, det svarer lidt til at gå til fotografen. Man får taget nogle profilbilleder på forskellige måder og i forskellige vinkler. På samme måde gør man her, sådan at man kan få så meget af huden dækket som overhovedet muligt. Når du får taget billeder, så vil det være kun iført undertøj. En gang imellem er der også kvinder, der spørger, om jeg kan ikke få taget billeder af resten af mit barn, for jeg vil gerne se, om alt er i orden. Der siger jeg ja, men jeg går ikke ind og fortolker på, om der er cancer eller ej. Hvis du ønsker det, så skal billederne sendes videre til en læge, der er uddannet i det. Infrarødt kamera er jeg faktisk blevet utrolig glad for, fordi det viser rigtig skarpt, hvad for nogle inflammationer du har, hvor de måtte være, om de giver mere belastning end kun lige der, hvor det går ondt. Det kan være, at du har et skulderproblem, så vil jeg kunne se, om det skulderproblem er isoleret, om der ligger belastninger oppe i nakken, om de går ned i hoften, om du overbelaster din egentlige skuldersmerte, ved at du egentlig har noget andet i din modsatte skulder, og så videre. Jeg kan se ledsmerterne, eller jeg kan se ledbelastningerne, om der er noget på sener, om der er noget på muskler, om der er noget på dine indre organer, fordi de indre organers inflammation vil afspejle sig på huden. Det er noget, man kalder en smerteprojektion. Jeg tager billederne, mens du er her. Det tager cirka 20 minutter og en del af den halvanden times konsultation, som vi har aftalt. Muligvis får du billederne med det samme, men skal du bruge dem for eksempel til en massør, som skal hjælpe dig videre, eller til en anden behandler, så er det en fordel, at jeg lige sender dem til dig, så du kan tage dem med til næste behandler, eventuelt i en elektronisk form. Jeg har haft succes med at tage billederne og give dem videre, sådan at en massør kan lave en meget målrettet behandling og løsne op for de spændinger, som virkelig generer, og så på den måde dels minimere antallet af behandlinger og minimere smerten, og dermed få klienten rask så hurtigt som muligt. Hvis du er interesseret, så er du meget velkommen til at bestille en tid her på min hjemmeside, eventuelt sende mig en sms på min telefon, og så kan vi aftale noget nærmere. Jeg glæder mig til at se dig.